Jeg vil gerne bo på Diakonissestiftelsen, fordi det er et smukt sted. Det giver mig en god følelse og være del af et så enestående koncept. Det vil jeg bare gerne prøve. Det synes jeg er spændende. Jeg har i flere år haft lyst til at komme tættere på byen, og havde måske ikke forestillet mig sådan lige, at jeg kunne komme så tæt på byen, som vi lander her, for vi er jo fuldstændig i et vidunderligt smørhul her. Det at kunne sætte sig ud i en have stadigvæk, og nyde noget luft og nogle træer og nogle buske, og jeg skal ikke gå og luge, og jeg skal ikke gå og holde, vel? Jeg kan sætte mig med en kop kaffe eller en bog, og jeg får en anden tid, tror jeg. Herinde har jeg en forventning om, at man vil hinanden. Man kommer til at komme hinanden lidt ved. Hvis man siger ja til at bo her, så er man indstillet på at give et bidrag. Der kan også være små fællesskaber, og lige holde fælles avis, eller snakke om et eller andet, eller fjernsynsudsendelser. Der er mange små muligheder, vi skal også have, og det tror jeg, det bliver dagligdagen. Altså, jeg regner med, at jeg skal bruge det der fællesskab til, at man sådan skaber nogle, enten en forening for et eller andet, eller man laver en madklub, eller noget spise sammen, eller hvad der nu kan være. Ikke? Jeg er glad for roen herinde, men jeg er også glad for livet, når jeg går udenfor de mure eller de huse, der er her.